omkring 260 og helt op til 387 cm. Det kommer vi ikke op på i dag, men jeg vil tro, at med det vejr og den vind, vi har, så kommer vi til at lægge på en 120 stykker. Så lad være begynde at løbe rundt. Han kommer ind imellem publikum og ind over jer. Og så skal han lave et hul der, så han kan flyve den vej igennem. Men hvis I vil gøre noget, så kan I sådan lige bruge knæerne. Men vi skal have lavet noget mad til falken. Og dertil har jeg taget forstadie til en chicken burger ved McDonald's. En kyllingeburger, den starter på den her måde. Ja, det er en kylling, men den kan altså blive til en chicken burger ved McDonald's. Også, jeg har jo hørt her om sommeren, det er kolden her, griller I utrolig mange men det er en daggammel kylling. Hvis I ser på mågerne hernede, eller svanerne, eller hvilken som helst fugl, så har de fået en gave med fra moren, altså det er en madpakke, der er tryllet ind i selve fuglen. Altså,